herskaber og grevskaber. Mine køleskab. Nej, det er ikke køleskaber. Ja, det er først senere. Det er herskaber og grevskaber. Hej, herr cirkusdirektør. Hvad? Hej. Hej. Er der styr på årets show? Ja, vi har styr på det hele. Ja, alt er tilrettelagt. Det er i orden, det er stillet op i rækkefølge. Det er i lod og i vatter. Der er styr på det hele. Ja. Så vi har et telt, ikke? Telt har vi snart. Ja, jo, for jeg har besluttet mig for, at jeg syr teltet i år. Ja, jeg syr det selv. Og jeg skal bare bruge noget materiale. Jeg skal bruge 16.422 gule regnfrakker. Skal jeg bruge 12 røde regn, eller 12.100.000 milliarder, 4 milliarder røde regnfrakker til i morgen. Og så skal jeg bruge et fingerbøl og en tråd. En lang tråd. Den skal være 4 kilometer lang, og det skal være en cirkustråd, en magisk cirkustråd, og så skal jeg bruge et fingerbøl. Okay. Ja. Hvad med savsmuld og sæder til publikum? Til publikum, ja. For de skal sidde ned på savsmuld, eller på sæder og savsmuld på gulvet. Og det skal vi have købt, så vi er klar. Så det skal du købe. Savsmuld og sæder, det er det, jeg siger til dig. Vi skal have savsmuld og sæder, ja. Og så skal vi have lys. Store lys, runde lys. Eller vi skal have de der pærer. Ikke hestepærer, pærer til lys. Projektører. Ja, masser af projektører. Ja, så er vi klar. Ja. Så sæder, savsmuld og projektører. Og regnfrakker. Tjek. Og regn. Ja. Og så er vi klar? Vi er klar. Ja, kom afsted med dig. Vi skal være fuldstændig klar. Ja. Mine køleskab. Nej, hvordan er vi startet? Vi starter med mine herskaber, grevskaber, klædeskaber, køleskaber. Det er sådan, vi gør, ja. Vi ses til sommer i Cirkus Summarum.